I dag vil jeg lige vise jer, hvordan der ser ud nede i vores væksthus. Vores vinteropvarmede væksthus. Der er jo nogle planter, der er så sarte, at de ikke tåler frost. Og derfor så er det en rigtig stor glæde at have sådan et sted her. Vi har en varmeblæser herinde, og så har vi en ventilator, som I ser herhenne for enden, og den sørger for, at jorden den cirkulerer. Herinde der holder vi en temperatur på sådan en 4-5 grader vinteren igennem, og når vi kan det, så er det fordi, vi dels har fortsat vinduer hernede, og oppe i taget her, jamen der er det termovinduer. I kan se, for eksempel, så har vi vores pelargonier. De står her, og der er andre sarte planter også. Det er fantastisk med sådan et vinterforråd her. Jeg sammenligner det nærmest med sådan et overfyldt spisekammer. Der er stadig plads herinde. Det er til vores engletrompeter, der står udenfor. Jeg kan fortælle jer, at huset her, det er omkring 50 kvadratmeter. Vi kan lige prøve at se op til engletrompeterne, der står her. De må helst ikke få for meget frost, men der sker ikke noget ved, at de får et lille bitte svirp, så de smider løvet. Det var et lille kig herfra, et kig inde fra drivhuset. Jeg siger tak for nu.